kunne sende reklamer. Det var derfor. Det er jo kun, jamen det gør alle andre også. Ja. Det er jo kun Norge, Sverige og Danmark, der ikke sender reklamer. Og Sverige gør på TV4. Nå, Danmark. Ja. De eneste, der ikke sender reklamer. Ja. Alle andre sender reklamer i den tid. Det var et krav for de amerikanske tv-stationer. Men der er jo Det viser, hvor stor magt det er. Stå til dem. Så er en pause. En vandpause i løbet af 3 kvarter, som det er bare. Hvis det stod til dem, så er det for lidt. Så skulle det have været noget mere. Ikke over i USA, der er reklamer hver kvarter. Altså i tv-udsendelsen. Det er tæt på. Nej, det er oftere end. Hvad? Ja, Nå. eller 10 minutter til. Ja, det er jo de amerikanske tv-stationer, Du der har set det, når du der starter er på langt en stærkere. amerikansk tv-serie. Så du kan se de der sådan skifte der, hvor der ikke er Ja, noget med, ja, hvor man skal ja. udsætte eller noget. Det er nogle gange, nogle hverdags, nogle helt almindelige hverderaftens tv-programmer, der er det sådan, i hvert fald det 6. Ja, der er også det midt i Super Bowl og sådan noget. Og reklamerne, det vilde er jo, at